Hej alle sammen og velkommen til den her video. Det her det er en opdateringsvideo, hvor jeg lige hurtigt informerer jer om, hvad der egentlig hvad der kommer til at ske her det næste stykke tid. Og hvorfor der ikke har været nogen prison videoer. Og hvorfor der har været så mange single let's play videoer. Altså nogle ting, som I går og undrer jer over. Det får I svar på nu. Så vi starter ud med, hvad der kommer til at ske. Og det der kommer til at ske, I spørger nok, hvad fanden sker der? Det der kommer til at ske, det er, at jeg simpelthen tager til Florida. Ja, på onsdag. Og jeg skal være der i halvanden uge, eller sådan noget. Så jeg er væk i hele påskeferien. Og jeg kommer hjem om tirsdag også. Ugen efter påskeferien. Så det er faktisk næsten 2 uger, jeg er væk. Så der kommer ikke rigtig nogen videoer ud der. Jeg har dog planlagt en lille smule. Jeg er i gang med at lave det, som sagt. Jeg er i gang med at lave en prison video. Rolig nu, den har været 3 uger undervejs, og det bliver altså også en sindssyg video, der kommer virkelig til at ske meget. Så vi skal have masser af hype omkring den, fordi den bliver nice. Jeg kan ikke rigtig lave video, mens jeg er i Florida, desværre. Så der kommer til at være en lille uges tids pause, fordi jeg har nogle videoer, der kommer ud i starten, men jeg har ikke til hele ferien. Så der kommer til lige at være sådan en lille pause med videoer, men jeg håber, I overlever. Jeg håber, at I også kigger med bagefter, jeg har været på ferie, fordi der kommer stadig en masse videoer selvfølgelig. Og med hensyn til den prison video der, som I alle sammen har gået og spurgt så meget om, så må jeg sige, at jeg har, hvad kan man sige, i starten, de første 2 uger, der har jeg gået sådan lidt og tænkt over, hvad skal vi lave? Fordi der er egentlig ikke så meget at lave inde på freakivet mere, vi har jo været rundt over det hele, og vi har sådan set prøvet næsten alt, og det eneste vi skal, det er bare tjene penge. Så det kan vi gøre ved at høste, og ja, det er ikke så fedt bare at lave en video, hvor vi høster og sælger brød mere. Så vi bliver nødt til at finde på noget nyt, mig og trierne, og det har vi simpelthen gjort nu. Vi har skrevet manuskript til det, jeg tror vi har sådan 3-4 siders Word-dokument med manus, og vi har optaget sådan 75% af det færdigt. Vi skal optage noget, ikke i dag, fordi Trine er på arbejde. I dag så er det forresten søndag, hvis I skulle undre jer. Videoen den skulle også mange gange komme på søndag. Så I ser den her video om et par timer. Men Trine er i hvert fald på arbejde i dag, så vi kan ikke optage i dag. Vi skal optage mandag, og så kommer den forhåbentlig ud tirsdag. Det regner vi med. Vi regner med, at den kommer ud tirsdag. Og så skal der være masser af hype. Det bliver en sindssyg video, og det bliver kæmpe uha, og jeg må ikke sige noget om det endnu, fordi det er hemmeligt. Men jeg siger bare, at I kan glæde jer i hvert fald. Og så, hvad var der mere? Så var der single let's play. Dem har jeg rigtig, rigtig mange videoer af. Her på det sidste, dem har jeg lavet rigtig mange videoer med. Og det er simpelthen fordi, jeg ikke rigtig har andre serier på min kanal, udover prison og single let's play. Så det er sådan lidt det, som jeg optager. Plus jeg også synes, at single let's play det er rigtig, rigtig sjovt. At optage og spille. Jeg hygger mig i hvert fald rigtig, rigtig meget med det. Så det er dejligt. Og så en anden ting, det er også, at jeg er en lille smule sløj i øjeblikket. Så jeg er lidt hæs i nogle af mine videoer måske. Det har jeg sagt i min sikkerhedsplan episode 5. Tror jeg. At jeg havde halsbetændelse og sådan noget. Det har jeg stadig en lille smule af, men det er ikke så slemt igen, som det var dengang. Men dengang, jeg ved så om det er flere år siden. Da jeg havde som dengang, hvor det var lidt værre, mener jeg, altså for en uge siden. Ja, super. Men jeg er stadig en lille smule søj, men ja, det var egentlig det. Jeg tager på ferie onsdag, kommer hjem onsdag 2 uger efter, så jeg er væk helt påskeferien. Og så prison video kommer forhåbentlig op tirsdag, og så kommer der nok single let's play op senere på ugen også, og så er der pause. Så nu kan I glæde jer til prison på tirsdag. Det bliver vildt, det bliver nice. Så håber vi på, at jeg bliver rask, inden jeg skal på ferie. Det kunne være dejligt. Jeg ved ikke, hvis I nu har nogle spørgsmål omkring, om jeg laver vlogs og sådan noget over for den ferie, så regner jeg med at optage lidt derovre. Fordi det bliver en rigtig spændende tur. Jeg skal over med min far alene. Og han er sådan lidt af en motorcykelfreak. Han kan godt lide Harley Davidson og så videre. Så vi skal køre på motorcykel rundt derovre, og vi skal ned. Jeg ved ikke, hvis I nogensinde har været i Florida, så helt ned i bunden af Florida, der er noget, der hedder Key West. Det er sådan en. Det er sådan en meget, meget tynd strækning af land, hvor at man kan køre hele vejen ned i bunden. Det tager sådan en dag at køre derned. Og så hotellerne dernede, de er fucking dyre, så det er ikke så godt at være der alt for længe. Så vi skal bare lige ned og kigge, være der i en dag, og så hurtigt tilbage igen.
op til Florida, så tror jeg, vi skal sove et par dage i Miami og så videre. Så det bliver virkelig nice. Vi skal rundt omkring i det hele Florida. Så ja, det bliver en god tur. Det bliver en rigtig fin tur. Og jeg skal nok love at optage noget derovre, så I ikke sidder og tænker, ja, gid han dog optage noget derovre. Det skal jeg nok. Jeg skal nok optage lidt. Men jeg har kun min mobil. Jeg tager ikke mit kamera med, fordi det ja, jeg skal kun have min håndbagage med, så skal jeg have noget tøj med. Det er sådan, det bliver kun det mest nødvendige, jeg må tage med. Jeg har lige fået lov til at slippe min bærbare med, så det er jeg rigtig glad for. Men ja, jeg tager kun min telefon med. Så jeg må optage med min telefon, desværre. Sådan er det simpelthen. Så ja, jeg håber, at I har nydt den her lille informationsvideo, hvad man kan kalde det. Jeg regner som sagt med, at der kommer pisse på tirsdag, så det bliver godt. Men vi ses i hvert fald i en anden video. Hej hej.